Nu skal jeg vise jer, hvordan man renser en havred. Godt. Så hvad jeg plejer at starte med, det jeg plejer at skære hernede ved gattet af. Det finder jeg i hernede af. Det er et hul. Og så skal man bare skære. Man bare stikke kniven i hullet. Så skal du have fået alle organerne ud. Og man kan se. Ja. Godt, nu kan I se, nu har jeg udskåret helt op her. Helt op til gætterne, herop til hovedet. Herop. Så nu er der hul her igennem. I kan se, at kødet det her er rigtig flot. Lyserød farve her. Godt, nu er det den anden del. Nu er det, vi skal have alle organerne ud. Så der er mange måder at gøre det på her. Og det er ikke nogen bestemt måde, det er bare med at kunne få dem alle sammen ud her. Der er mange, der synes, at vi ser meget ulækkert ud her. Ja. Men det er bare med at få dem alle sammen ud. I må endelig skrive eller kommentere, hvis der er noget. Jeg plejer at gøre andet end det, jeg gør her på videoen. Det gav noget, og man kan altid gøre det mere mindre grundigt. Men nu kan I se på kamera her. Så er der noget sort hernede i bunden. Der plejer jeg altid lige at prikke hul med spidsen af kniven. Fordi dernede, før vi ser fra cornflakes før, og det er jo pillet ud. Det kan være rigtig bittert. Stykker ned det der, så kunne jeg også have egentlig bare en pegefinger ind under den der. Den kan jeg gå henad. Her. Og så kan jeg bare henad her. Det der ind under, så er der også et tarm. Jeg tror det er en lever, måske jeg er ikke sikker. Lige ret mig som sagt. Godt. Ja, og så er det vigtigt at gå, når jeg er der, så smidt det ud i en lukket skraldepose. Måske med der er 2 poser på, så jeg sikker på, at det ikke lugter eller tiltrækker noget dyr eller fluer, så videre. Godt. Nu snakker vi at få alle organerne ud. Ja, og så snakker man kan altid gøre det mere eller mindre pænt at få dem ud. Godt, nu er det hovedet. Man kan pleje tit og bare lige gå tilbage og finde her. Fordi sammen i sortet, det gør jeg tit. Og så kan jeg skære bare lige igennem. Det er en lækker fisk. Den er taget for mig. Så er det 3 faviskjæspinder. Som sagt, det er vigtigt at have en skarp kniv, når I skårer sådan en fisk her. Fordi det kan være svært. Man køber rigtig gode tit hos jeres lokale græshandler. Kan man sige købe en rigtig helt udmærket filetakning i forskellige størrelser. Her var der bare en lille kniv, så det er helt fint. Og nu har vi hovedet her. Den rigtig kan I se her. Men den er krog foran. En grov handfisk. Ja, den er rigtig. Det var en flot en. Nu har vi det her. Godt, nu tænker jeg, at ja, så er det bare med at få det her smidt ud i en god aflukket skraldepose. Og så kan man tilberede den på mange forskellige måder. Godt. Godt, nu skal jeg bare lige det herude. Og så kan man efter arbejde også finde den af. Ja, det gør jeg ikke lige nu, fordi jeg synes, det er så flot en fisk. Med farven her og den store finde her. Ja. Man kan bruge spisefisk. Fange i Jylland.
Man kan også, efter arbejde en gang med sang på panden, kan man, det gør jeg ikke nu her med, så kan man skære langs ribbenene her. Og så hele vejen, og så var hele vejen ned til halen her. Der er mange måder, så kan man også dampe den for eksempel. Men det har vi gjort, for det var med en bækker. Det var, nej, det var sådan havret, det var glimrende. Men som sagt, der er virkelig mange gode måder at tilberede sådan en havret på. Ja, knæ og bræk derude.